Jeg fik kæmpe hold i min ryg, så jeg havde virkelig svært ved at gå og bare lave almindelige dagligdags ting. Så det var virkelig udfordrende, og jeg havde mange smerter, og det var ligesom, min ryg havde bare sat sig. Jeg var tillidsfuld lige fra første gang. Claus behandleren virkede meget kompetent, og der var ikke noget tvivl om, hvilke tiltag han satte gang i, som viste sig at være meget effektive. Så det synes jeg, at Ouch kan. Det var ikke bare sådan nogle standard ting, eller det var virkelig sådan, bare han intuitivt vidste bare, hvad var godt at gøre. Jeg synes, han havde en rigtig god tilgang til det, og nogle teknikker, som jeg ikke havde set før. Det hjalp mig rigtig meget. Jeg synes, det var en meget rolig og tillidsvækkende forløb, og jeg synes, det var nogle gode omgivelser. Jeg synes, det her forløb har været hurtigt, og det har virket godt. Der er klart forskel mellem før og efter.